Hej og velkommen til Mazet julekalender. Det er den 16. december i dag, og jeg er taget til et fantastisk fint naturskønt område her på Fyn, der hedder Langesø. Og håber I kan fornemme lidt af storheden her, hvor jeg har stillet mig lige foran kirken. I dag så skal vi snakke en lille smule om selvforkælelse. For det man skal huske, det er jo, at selvom vi i julen går og køber gaver til alle mulige af vores kære og nærmeste familiemedlemmer, så må man også godt forkæle sig selv en gang imellem. Det tror jeg er vigtigt. Jeg tror, det er vigtigt, at man holder lidt fast i kærligheden til sig selv. Det er der ikke noget flovt i, og det er ikke fordi, man skal være specielt selvglad. Men det der med, at man kan acceptere sig selv, som man er, det er der rigtig mange mennesker, der har det svært ved. Og derfor synes jeg, at det er vigtigt, at man husker på sig selv en gang imellem også i en travl juletid. I dag kan du vinde et lille hjerte, et Rihanna guldhjerte i 8 karat guld, isat zirconiasten. Det har en værdi af 995 kroner, og jeg smider lige en lille forgyldt sølvkæde oveni, så vinderen har noget at bære det her hjerte i. Et hjerte behøves ikke kun være en manifestation mellem to mennesker, som når man skriver på sådan et træ her. Det kan også være noget, man giver sig selv. Men selvforkælelse kan også være en tur i skoven. Enten alene med hunden, eller med familie, gode venner. Det skal man huske. Der er mange måder at forkæle sig selv på. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan du forkæler dig selv, og hvad du værdsætter allermest ved, når du skal forkæle dig selv. Det må du gerne skrive i kommentarfeltet her nedenunder. Men vil du deltage i konkurrencen, så skal du som alle de andre dage klikke på linket, og så er du med i lodtrækningen. Og så ses vi igen i morgen, håber jeg. Hej.